Hej så venner, velkommen til den her video. Hvis du ikke allerede har gjort det, så husk at trykke på subscribe og give videoen et kæmpe like, hvis du kan lide den. Husk at du også kan bruge min supporter creator kode SRUL i itemshoppen. Jeg håber I kommer til at nyde videoen, venner. Du skal også fatte. Hvorfor er det, du har sendt, prøv at se her, chat, hvad det er for nogle underlige billeder, Fixie, han ligger og sender til mig i DM. Prøv at se det her. Hvorfor sender du sådan noget til mig, Fixie? Altså, Sjøl, får det rullet op, Sjøl, får det rullet op. Vildt underligt. Sjøl, hvorfor er det mit logo? Sjøl, hvorfor er det mit logo? Hvorfor er det mit logo, da? Jeg tror, Fixie, han gik i stykker, der, chat. Han stammede så meget, at jeg blev nødt til at mute ham. Følg lige en DM, hvis mange gange. Men jeg har spurgt ham, Refs, men jeg tror, han er i stykker lige nu. Du har ikke spurgt mig om skid, jeg vil ikke også spille trio. Chat, skriv et i chatten, hvis jeg har spurgt Fixie, om vi skulle plus en med Refs. Skriv to i chatten, hvis jeg ikke har spurgt ham. Du er to i stedet slikker røv. Tryk ind i tanden, hvis jeg skal dobbelt give sul. Jeg kan også bare sikkert, at vi kommer ud og spille drive. Prøv lige du se, hvor ringen. Prøv lige se, hvor ringen lander ham her. Hvad siger du til mig, Edo? Du har for meget at tabe på at dø til sul. Hvad mener du? Jeg har ikke noget at tabe på det. Men du er bare til bossen. Bro, jeg tror, det er det, du skal sidde og sige, at jeg har det ego. Det har jeg lidt ikke. Jeg gider at fuck defendes! Prøv at se, kan I se hvad jeg mener, chat? Så meget ikke, content. Så meget content offstream. Gå nu væk med dig, Kyrus, jeg altså. Men hvad? Der kom bare lige dit skin kom ned for at danse. Ikke med dig, Kyrus, ja. Det er bare, jeg troede også, det var Kyrus. Ja, du var 100 på det, ikke? Jo. Lige over, han ikke har ride the pony. Kan jeg ikke? Det vindue der, det var en dårlig vinkel. Han tror, det er ham over papiret. Det er perfekt, det her. Perfect backstab. Hold da. Kom, Kulu. Hvorfor sidder Kulbi og skriver Kulus vej? Er han helt væk, eller? Han er fandme modig, ham der. Han åbner op på en, der har psykopaten. Det skal han have. Nu løber han også rundt i det her over. Fucking clown, mand. Så har du bare en clown i mode. Bare fordi jeg engang, for en gang synes, at jeg var med. Altså, hvor fucking piss er de her typer her, mand. Men Thomas, prøv at tjekke det der shroom team. Jeg har set det der med bær. Og du har liket det, forhåbentlig. Nej. Og den har også ikke liket det. Der fås ikke noget bedre end den tog toga, jeg vil have lavet. Altså, jeg er legit så dårlig, chat, til at aim. Og alligevel så får jeg ham der. Han kan fandme op få en klon, ham der kan. Jeg er bare heldig at free agent Eichel, han er bare. Da han fandt simpelthen lige den mindste vinkel på jordkloden, ham der. Absolutely. Han er zonesniper, ham her. Det er den positive nyhed med, at vi blev snappet derfor. Lav nu lige en fejl, så jeg kan fucking ramme dig for 60, så jeg kan justify et fuld W. Tag den bare og hold sig på ham. Hvor er det for nogle games, der skulle lige da gode? Det er 1. Og det er kun 3. zone, bro. Så nu chat. The mission has started. Han har zonesnapperen, og vi har ikke Edge her! Altså, hvor dog shit er ham her! Jamen, jeg er død nu jo, altså. Hvordan skal han rotate, hvis han ikke har noget mobility? Han har haft en lille tid her i 10 år, bro. Hvis han sætter en launchpad, så går jeg helt ned. Fucking nu. Bruh. Jeg gider at fuck defendes! Det er... Fru, når jeg kommer tilbage, ikke? Han har en launchpad. Så forberedt. Ej, han har impulser over launchpad. Okay, Shul. Hvad siger du? Når jeg kommer tilbage, så er det fuld tryout, okay? Ja, klar. Hvad er det, jeg så på? Så er det også bare mute chatten.
Mute chat. Hvad han laver? Ja, præcis, bro. Jeg ved det ikke, jeg tror måske bare han var ude for at grief min game. Jeg er lidt tvivl om, hvad fanden det var, det der. Kender du noget? Han er dansker. Altså, han var også inde i dit chat. Det var ham, der dropte Pixie. Ja, han var inde i dit chat, da han dropte Pixie. Jeg kender ikke ham der. Der er en grund til. Kom med egoet frem, der. Hvad mener du? Den er de fleste. Ja, det er faktisk true. Du har heller ikke været i scenen så længe. Ja, du kan godt ikke boste lige nu, Klusia, men det er ikke. Hvad mener du, Hilo? Okay. Hvad fanden det er drop der han? Er der en der har bygget på det eller? Lige slå den. Åh, det var ikke. What the fuck sker der på min skærm? Hvad sker der? Hvad sker der? Jeg er lige tvivl. Hvad fanden blev airdroppet af? Hvor er det henne? Den er godt. Lige ude. Det er rent slik. Nej, Lasse Juhl, slet din fucking kommentar på Twitter. Vi er i gang med at køre den her tråd videre. Lasse, slet. Vi kan udvække god tråd. Aaaaaah! Jeg er så klog! Slet. Du lige siger den bedste, jeg kender så. Imagine. Jo. Jeg fik også en launchpad fra den. Let's go. Go launch. Og du skal op på et bjerg. Nej, jeg skal op på bjerget. Jeg vinder det her game nu. Det er faktisk vundet. Det er gået fra at være fuld grief til at være vundet det her game her. Nu taber jeg det, og så er det dårligt. AK eller Infer? Hvad er det, du har så? AK. 100 p, ikke? Blå AK, det er det bedste våben, der er i spillet. SP eller AK. Kom, hvad siger du bare? Hvad nu? Infer er meget bedre. Infer? En skarv? Ja. Hvad? Infer? Han er meget bedre. Ja, en skarv. Nej, det er en skarv. Blå AK. Ja. Jeg kan sgu ikke med AQ, jeg læser en person, og mener, bare kommer. AQ er så god til at smide højde. Den er trold, den her, men vi prøver. Jeg prøver ikke at finde det. Ej, du ser, det var Thomas, han ikke rammer noget med grøn AQ. Shit, man. What the fuck? Jeg har ikke liv, så får det liv. Ej, hvad er det fucking trold. Lasse, slet. For højgrund. Try it, har klik op i højre hjørne. Af dit billede, lortbillede, jeg tager fucking høj på, du har, hva'? Ej, den er rimelig sexet, den høje rundt her. Nu sker der bare det, der sker i alle solos. 4-10 er endelig slut. Ja, ses høje grund. Jeg mistede på høje grunden. Det gjorde jeg sgu. På impuls, hvis der er en. Der er et impuls, ja. Ja, jeg tager den senere. Der er vi. Der er kun 4 liv. Er der kun 4 liv? What? Altså, det er sådan lidt i chat. Du må løbe til at få den ind, eller? Lige billede. Hvad nu kæft? Jeg sagde ikke lige. Kig i chat. 200 match. 200 match. Sådan der. Jeg kan lide. 100. Det er den absolut bedste tråd nogensinde. Åh, slut! Jeg blev skudt i! Oh my god, jeg er heldig. What the fuck? Hvorfor ikke? Nej! Det var godt nok ikke. Jeg troede faktisk, at han ville løbe til forlig, og så var vi højere op. Jeg kunne have lavet low impuls. Det skulle jeg have gjort.